Jamen, jeg startede jo rent faktisk i en garage ude på privaten, og så havde jeg et kælderrum på 12 kvadratmeter, hvor jeg havde reservedele, lager. Det var faktisk sådan, det startede. Og så er det jo, så voksede det ret hurtigt. Det primære faktisk har altid været og er begejstring. Altså begejstring for det, vi laver. Det med at være begejstret, møde på arbejde, så være begejstret og synes, det er fandme pissefedt. Det er fantastisk at kunne lave de her biler, og fedt at have med kunderne at gøre. Og vi har nogle ekstremt dygtige folk, som kan rigtig mange ting, rigtig meget mere end almindelige mekanikere kan. Altså, vi anser dem ikke som værende mekanikere på den måde, det er teknikere. Jamen, Land Rover har jeg været lidt sent ude af starthullerne med at lave elektriske biler. Vi er jo klar til at servicere dem. Vi har vores teknikere er jo helt fremme på beatet med el. Vi har jo bygget vores egne Defender, elektriske Defender, så det er jo ligesom beviset for, at vi er inde helt bagved i maskinrummet på elbiler. Kernen i vores elektriske Defender, det er jo en helt ny state-of-the-art Dana elmotor, som yder 1000 Nm fra, og det er jo fra en elmotor, så det er jo fra 0 omdrejninger. Vi har opgraderet aksler og sat circuitkasse og sat automatiske ATB-spærrer i. Den kan vores lynlades. Den kan lynlades med altså supercharges med 200 kW. Og den har en 77 kW batteripakke, som er væskekølet, så vi kan holde temperaturen. Vi kan både varme den, og vi kan køle den. Et kvarter eller 10 minutter, eller hvad man nu lige har inde på tankstationen, så kommer man jo meget langt. Vi har en estimeret range, vi har ikke altså en ægte range, ikke sådan en fantasi, en 250-275 km på den lille batteripakke, som er den vi har i en Defender. Det er 90 tommer Defender, den korte Defender, og i 110 tommer Defenderen, der får vi en lidt mere batterikapacitet, fordi bilen den er længere, så vi har plads til en større batteripakke, der hvor tanken den sad tidligere.